Nu er min rundtur heroppe på balkonen i Bogforum også slut, og konklusionen er faktisk stadigvæk, at det var meget spredt fægtning med hensyn til kunsttitler herinde i år. Faktisk var det mere oftere de små lokale stande, sådan lokale fremstødstande, for eksempel Kul eller Fyns Kulturarv, havde et par titler, nogle Johannes Larsen-bøger, men også om andre af de fynske malere, som også tilfældet var nede ved, da jeg var nede ved den sønderjyske stand tidligere. Så altså, hvis man fremover vil gå efter at købe litteratur om kunst og kunstbøger, og så er det nok ikke Bogforum, man skal bruge som sit primære sådan indkøbssted. Det er nok mest til folk, der selvfølgelig godt kan lide en god skønlitterær bog, men krimier og så biografier, det er jo stort set ikke andet end biografier og krimier, som folk køber og vil have i disse dage, men det var en lille kort status fra Årets Bogforum 2011.